Jamen, det var jo fantastisk at lykkes med at få en arbejdssejr i hjemlige kulisse. Det er ikke vores bedste præstation sådan set på kvaliteten i det, vi gør, men stort hjerte i spillernes præstationer og en individuel toppræstation af Flø, og så står vi her med tre point. Så det er vi glade for. Og hvordan synes du egentlig, vi selvom man selv siger, at vi ikke ramte vores topniveau igennem 50 minutter i dag, er det så alligevel et skridt, som du selv omtalte før, den her proces i den rigtige retning? Ja, men som jeg også sagde til spillerne, altså det er i hvert fald sådan, jeg anskuer lidt sådan en hel sæson. Jeg har altid sagt, at der er sådan 10-15% af ens kampe, der behøver modstanderen egentlig ikke møde op, fordi at man rammer et niveau, hvor det er ligegyldigt, hvad der sker, så vinder man. Og så tilsvarende har man også sådan 10-15% på ens bundniveau, hvor man næsten kunne blive hjemme. Så er det jo hele den der grå masse, som der ligger ind imellem på sådan 70-80% af alle de kampe, du kommer til at spille, som kommer til at afgøre, om du rækker ud efter det, som vi alle sammen gerne vil, det er jo at slutte på de her øverste pladser, så vi kan rykke op. Og det synes jeg er en kvalitet i sig selv, at spillerne formår, og vi alle sammen formår i fællesskab, også med dem, der er i kulissen, at hive både et clean sheet og tre point hjem. Det er første gang, at vi vinder 1-0. Hvordan synes du, spillerne de takler de sidste 10-15 minutter, hvor der selvfølgelig kommer lidt pres på fra næste side? Men altså, jeg synes sgu i og for sig, at jeg havde lidt for meget joysticket fremme til sidst. Det ville jeg da egentlig gerne være foruden, som jeg også sagde til spillerne. Jeg håber, de går hjem og så lige kigger lidt indad. Altså, der er ikke nogen, som der skal være utilfredse med det, de har gjort, fordi at vi vinder en super vigtig sejr. Vi holder dem i øvrigt fra at score, og det i sig selv, det synes jeg er mere end bestået. Men jeg håber også, de er kritiske nok og rækker nok ud efter vores næste niveau til, at de kan se, at vi mangler alle sammen 7-8% i dag. Og det kan der være tusindvis af årsager til, og i bund og grund så er det bare sådan, fodbold er nogle gange. Så, men kæmpe cadeau til, at de stod igennem det, og vi har jo også chancerne til, at den ikke behøver at blive spændende kamp. Det er så en helt anden ting, men den ender med at blive spændende.